Hej så alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg håber, I kan høre mig, og det ikke blæser for meget. Men jeg har bare lyst til at lave en video i dag. Det, der skal ske, og jeg skal ind til København lidt. Se, hvad der sker. Jeg håber også, I kan se lidt forskel på billedet, fordi jeg har nemlig købt et nyt objektiv til kameraet, der gør, at det bliver fra 24 til 18 mm, men det er virkelig fedt. Men jeg tænker bare, at vi skal se, hvad der sker. Og jeg er simpelthen kommet ind til København. Jeg håber, I kan fornemme operaen lige herinde. Ja, det er lidt ude for København, jeg ved det godt. Det er okay. Jeg synes faktisk, det er et okay spot her, fordi jeg vil prøve at se, om jeg kan lave nogle timelapse, hvis det kan lade sig gøre, fordi det der er med det nye kamera nu, er altså, at jeg selv skal til at lave min timelapse. Så det er både godt og skidt, men jeg er begyndt at bruge Adobe Premiere, så jeg vil prøve at se, hvis det kan lade sig gøre. Men hvis det kan lade sig gøre, så vil det komme efter det her klip her. Jeg håber, I kan høre mig, fordi det blæser lidt okay meget. Jeg håber, I kan se en masse, fordi jeg som sagt er nyt objektiv på. Men jeg tænker bare, at vi skal se, om jeg kan få lavet en timelapse. Jeg er blevet færdig med timelapsen. Nu er jeg på vej mod Reffen. Reffen, skal se, om der er noget spændende derude. Og måske noget, der er værd at filme, måske. Men jeg håber, I kunne se den, og ellers hvis I kunne, jamen, så ser jeg det her klip først. Men jeg prøver at gøre, hvad jeg kan for at kunne vise det. Så jeg prøver, men må se, det kan lade sig gøre. Nå, jeg håber, I kan høre mig. Ja, det var bare lukket ud. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det på nogen måde. Men det kunne jeg egentlig også godt have sagt mig selv, egentlig. Det åbner 1. april, men ja, det er lidt ærgerligt. Jeg håber på at kunne dufte til noget god mad, og så prøve også noget af det. Fordi det er jo egentlig ret hyggeligt herude på Reffen, som egentlig har åbent her om sommeren, og fantastisk mad herude. Så hvis I ikke har prøvet det, så gør det. Det ligger også et virkelig godt, hvordan skal jeg forklare det, et godt ølbryggeri lige herovre. Hvis I er gammel nok til at drikke det, jamen, så prøver jeg altså det, der hedder Mikler herovre. Det er virkelig godt. Nå, jamen, der skal gang med et badet spa derovre, kan jeg se. Nej, jeg ved ikke, om I kan fornemme det, eller se det. Nu er det her objektiv, og nu er det her objektiv jo ret wide, så man kan se ret meget. Jeg ved godt, jeg snakker meget om det, men fordi jeg synes, det er så fedt. Men så, det gør bare, at jeg kan zoome så meget ind, men sådan er det jo. Det er ikke så meget godt ved. Men jeg tænker bare, at jeg vil komme ind mod København igen, fordi der er ikke rigtig noget at lave herude. Jeg går ud, og jeg kan nyde den gode udsigt, og når solen er ved at gå ned herovre. Så det er det, jeg tænker, jeg vil gøre. Jeg har også lige lyst til at vise det her, hvis man ikke kan se det. Så er det altså vanvittigt fedt koncept, hvor folk ligesom bor i et kollektiv. Hvor man ligesom genbruger nogle container. Det synes jeg er et mega fedt koncept. Og så ser det også bare godt ud på samme tid, men lad os komme derhen. Nå, det er nogle timer senere. Jeg er på vej hjem nu. Jeg håber, at I har nyt at se med, fordi det her den bliver nemlig slutningen på vloggen. Det har været lidt en anderledes vlog i dag, jeg ved det godt, men jeg håber, at I har nyt at se med. Men husk at trykke på klokken, og også på den abonner-knap, hvis du er ny. Og så ellers må jeg have en god dag, indtil vi ses igen.